Nej. Okay, 3, 2, 1. Hvad er det, jeg laver? Prøv at se, hvor mange kerner. Du skal tage den største, der er. Eller den tykkeste. Den er jalapenos der. Den er faktisk ikke. Jeg har ikke smagt nogen af dem. Jamen, folk siger, at det smager ikke ret godt. Så gider jeg ikke have den. Det smager bare sådan stærkt i et øjeblik, altså. Og så tror jeg bare, at jeg tager den her. Ej, det gør mig og Sara. Sådan her. Eller nej. Men jeg tager sådan her. Og den der habanero, jeg spiste. Jeg tror ikke, at det var en rigtig chili. Prøv du det? Nå, men jeg spiser lige den her. Er du ved at dø? Ja, den er fucking stærk, den der. Jeg fik yoghurt på min næse. Jeg kan bare se det. Hvorfor tog vi ikke noget papir med? Den har jeg set. Jeg får altid yoghurt på min næse. Jeg tager den her. Det er vigtigt. Jeg skal lige. Det ser stærkt. Tag noget af den yoghurt. Vi gør bare lige sådan her. Jeg vil ikke få det op. Du må drikke det. Er den ikke stærk ved dig? Jo, men jeg tror, at du er god til at takle det. Det har jeg også sagt. 2 dage har jeg ikke spist chili i den her uge. Det var i går, eller hvad? Og fredag. Har du spist fredag? Jeg spiste fredag. Ja. Det kan jeg godt sige dig. Og jeg spiste ikke tirsdag. Og med onsdag. Det var tirsdag, vi gjorde det. Så var det onsdag, jeg ikke gjorde det. Der var fucking kerner i den her. Jeg tror da også, jeg spiste onsdag. Nej, du sagde, du ikke spiste der. Du mente, du skulle spise løg den dag. Hvorfor kan jeg huske, at du ikke kan? Er det fordi, du har så lavt IQ, eller hvad? Nej. Okay, nu kan jeg godt mærke noget. Ja, det er yogi. Og hvor mange ældre damer har vi lige set i dag? Mange. Spis den! Åbne. Hvad er klokken? Okay, så ved jeg det. Den er 5 bare så. Har du det godt klar? Er vi på talefod igen? Hvad? Hvor klamt! Så får jeg bare... Au! Det skulle jeg aldrig have sagt. Hvad for noget? Er vi på talefod igen, eller hvad? Skal du aldrig have sagt det? Jeg tror faktisk, det er først nu, jeg har lagt mærke til, at Frederikke, hun har en 4. Jeg har en 5'er, og der er yoghurt på den. Tak for det. Der må lige se min hånd. Jeg har en 5'er, og Okay, Frederikke, og og så Clara, hun har en 6'er. Det er sådan det der. Fuck man, der bare... Fuck man, der bare... Fuck man, der bare... Der er yoghurt, der med. Jeg har det helt fint. Au, for fanden. Hold kæft, jeg har det sjovt. Jeg har det sjovt. Jeg har det sjovt. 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 Der kan godt komme lidt yoghurt oveni. Skal du have noget yoghurt? Okay. Det er godt. Ja, det er så ulækkert, det her. Hvis I kommer herop, så advarer vi lige om, at der er yoghurt Ej, jeg skulle have taget mascara på, så vil jeg have mascara hele hovedet nu. Hold kæft, jeg græder jo i grin. Jeg har drukket en liter mælk snart. Jeg har ikke drukket noget mælk. Jeg har kun taget sådan... 150.
men seriøst, det er det nok det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet. Var det sjovere end alle de andre gange, eller hvad? Ja, fordi jeg har ikke grinet de andre gange. Okay. Jeg skal i gang. Jeg skal kaste op, fordi jeg... Klar, hun har bare svinet mælk ud over sig selv. Det er helt vildt. Nej. Det var Frederik. Se, nu tager jeg lige Klares telefon over til hende selv, og så kan hun se hende. Fordi det er mig. Du har fyldt med yoghurt og mælk. Hvor er Fucking klamt. Nu fucker jeg min telefon, og den ligger der. Du skal jo heller ikke gøre det med vilje, vel? Spiller mælk næsten. Jeg kan til at kunne drukket halvdelen af den der. Der er pand på den af. Hvor meget har I tilbage? Jeg har en yoghurt. Jeg har en... Hey, vent. Jeg havde altså også en yoghurt. Ja, det vil jeg lige have taget den. Du skal ikke tage den. Hey. Jeg har kun drukket en yoghurt. Det er din skyld. Jeg tror heller ikke, jeg har brug for mere. Nej, så har du ikke. Det er kun min underlæb, der brænder helvede selv lige nu. Ej, det sprøjter op. Det sprøjter op på mig hver gang. Den er ikke stærk, bare jeg skal Say mig. my name, now the whisperer. No, I just try. Jeg synes sgu, det er min tid der. Rolig nu. Frederik, dit grin. Jeg vil grine lidt med dit grin. Hørte du den der lyd der? Sådan. Stop med at grine. Jeg får grine lidt med dit grin. Nu kommer der. Okay, jeg stykker. Hvorfor skal jeg grine? Det var meget. Nej! Jeg har stadig en yoghurt tilbage. Der var noget klamt noget i den. Ej, men seriøst. Jeg har fået mælk. Fuck, det drypper sgu ud af min næse. Det er mælk. Der drypper mælk. Der drypper mælk ud af min næse. Ej, er der nogen, der vil have noget mælk? Jeg prøver at puste i yoghurten. Prøv at puste i den. Okay. Jamen, det der, ikke? Det er Hygon Bolding-grinen. Ja, din store søster også sådan. Nej, det er fordi min mormor og min bedstemoster, de griner sådan, og nogle gange min mor. Nu, det er fordi, det kom lige pludselig. Jeg blev nærmest... Mælk. Fuck, min jakke, den er også helt vildt klam nu. Fuck, klar, du skal så bare... Så Frederik, Det er ikke sjovt. Frederik, vil du have yoghurt over Vil hovedet? du se din kiwi-trøje?
den. Farvel, yoghurt! Der er yoghurt på mine fingre. Tak for det. Okay, nu er det faktisk heller ikke større. Så stærkt klinger. Hvad? Du ramte min mobil. Dejligt. Altså, jeg tror, jeg har fået flest til at spytte, og jeg er mindst beskidt. Nå, men... Nå, men... Jeg trådte lige ned i det. Det er ikke sjovt. Det fik hun med. Okay, ja. Ja. Det er bare mig, der er her. Jo, men det var da en sjov. Okay. Så, ja. Det var så den anden chili challenge. Så har jeg heller ikke sagt for meget. Nej, så er jeg heller ikke Klar, har du så spist chili på din kanal? Ja. Jeg har gjort det med Frederik. Det er du også anden. Nu så er det 20 minutter. Du er min pige. Jeg er i mit piece. Jeg skal hjem til Hansi nu. Nej, han hedder sgu ikke Hansi. Han hedder Heinz. Nå, Men ja, vi ses. ses. Hej. Men den kommer ikke lige nu. Jo, nu kommer den. Ej, så sluk dog.